prikkede mig på skulderen og sagde, at du skal starte på iværksætterne, fordi det tror jeg er lige noget for dig. Ja. Det var noget for mig, fordi jeg i forvejen havde gået og rodet lidt med nogle projekter, men primært for mig selv. Og iværksætterne kunne tilbyde nogle andre muligheder, end jeg ligesom havde, hvis jeg kun var alene. Så jeg synes personligt, at folk skal søge ind på iværksætterne, hvis de har en vision om at gøre noget, men snakker mere om det, end de egentlig får gjort noget ved det. Der er ikke nogen, der ligesom fortæller dig, at dit projekt er for stort eller for småt, men hjælper dig egentlig på rette vej, så du kan få klaret dit projekt på bedst mulig vis. Iværksætterne, det er et 40-ugers kursus for unge mellem 17 og 30, som der kan få udviklet deres kompetencer i projektledelse. Jeg har lært at stå på egne to ben og lært at stole på mig selv og lært en masse fede mennesker at kende og få et godt sammenhold. Jeg har selv haft gang i en masse projekter og tænkte, at iværksætterne kunne bidrage med nogle af de kompetencer, jeg godt kunne tænke mig at blive bedre til. Jeg har haft virksomhed i nogle år, så jeg har prøvet det der med projekter, men det har måske ikke været så organiseret. Det har været lidt løst, så jeg har lært at sætte ting, få lidt mere struktur på tingene. Det vildeste øjeblik, jeg har haft på iværksætterne, det var helt klart, da vi lavede vores første kundeopgave for Mærk Næstved, hvor vi holdt en talentmiddag på Gavnø Slot. Jeg synes virkelig, det er fedt, at iværksætterne ikke er sådan noget. Så sætter vi os ned i 3 timer, og så kigger vi på en projektor, og så får vi bare information. Det er bare så meget mere givende, at man bare rejser sig op, eller sætter sig forskellige steder, og man skriver ting ned. Jeg har næsten ikke haft en computer fremme til det her kursus, fordi man har været nødt til at komme ud og lave noget. Folk kan søge ind på iværksætterne, hvis man bare har en lille snært af nysgerrighed. Og så skal man lade være med at tænke, at ungdomsskole ikke er særlig professionelt, fordi det er helt klart det mest professionelle samarbejdspartner, jeg har haft.